Hej YouTube. Ja, det er 2. december i dag. Og jeg har besluttet for min julekalender, at det nu det bliver. Det bliver i den her Minecraft, hvad vi spiller. Ja, det bliver min kalender. Ja. Hvis jeg dør nu, så laver jeg det bare det sted, mit julested der. Men jeg kan ikke være i fred i Snowbrine. Har jeg fundet ud af. Jeg er gået op i flere minutter til for at finde snowbiome, men og op i flere timer for at finde lortet snowbiome, men der er simpelthen ikke kan være i fred her. Så vi må se efter, vi håber jeg kan få et andet sted at være i fred. Og et muligt andet crap, så kunne du bøffe skelet. Men som sagt, det er, det bliver noget, der kommer til at køre resten af min 24 dage. Så det der kommer til at køre i år, det er Minecraft ude på landet. Så død der for helvede. Ja, og jeg ved heller ikke, hvad jeg skulle lave resten af de ting der, så. Men det bliver Minecraft, jeg laver. Og det må I respektere. Hvis I ikke lide det, så må jeg altså lade sig ikke her, I skal se så. Så, jamen det her. Jeg ved ikke helt om, hvor det er, det er så kommet. Men jeg kommer på min gamle YouTube-account, eller min nye YouTube-account. Eller på min gaming-kanal. Må jeg lige finde ud af, men tror jeg bare, det bliver på min gamle kanal. Tror jeg. Ellers bliver det på min kanal. Eller på min gamle kanal. Så, ja. Ja, så. Men Minecraft, det er det, der kommer til at handle om. Det er det, jeg kommer til at blive på resten af tiden. Ja. Jeg var frem til den aften, så det bliver Minecraft på hele. Så, ja. Så vil jeg da have regnet med, at I skulle sende noget syg shit af det bedste af, så det må jeg godt tro igen på det. Det bliver bare Minecraft i år. Og jeg aner ikke, hvad fanden jeg skal lave. Men jeg bestemmer selv, hvorfor jeg laver. Så, ja. Men det er Minecraft, det kommer til at handle om resten af tiden. Og, ja. Ja, så vil jeg gerne så meget sige, at I bare skal ind tilbage og se alt det her. Og hvad er videoen, der kommer til at kunne være op til? Inden 15 eller 20 minutter. Men hvad, jeg tror ikke, det bliver 25 minutter. Hvordan vil jeg jo lave ikke noget? Jeg kan nok lave noget ud i går med det. Men jeg vil nok sige, at jeg er lidt en dag bagud i hvert fald, men det må ikke godt, at jeg kan indhente det. Så jeg vil bare lige tage den der fra, når jeg kommer her til. Men ellers så må jeg lige bare lige se og vente. Hvordan det her, det kan udvikle sig. Men ellers, ja. Yeah. Så jeg håber jeg alle sammen, jeg har hvor en god start lige den 1. december, inden også den 2. december. Jeg har bare fået en god start lige i december måned. Så ja. Yeah. Men som sagt, det er bare noget, der vil køre på min kanal resten af tiden. Og ja. Yeah. Vil det køre på resten. Ja. Ja. Men, jamen, så det er det en dag, altså. Men jeg synes også, at Snowbiome, det er mest passende, synes jeg, for et julemap. Og jeg har også set, hvad der for eksempel GXP Gaming, han har lavet også sådan noget, det. Det er også det, jeg gør. Så
Ja, jeg ved heller ikke selv, hvad jeg skulle lave. Så det bliver også bare sådan noget her. Men ellers så tror jeg ikke, at det bare bliver sådan noget lige så stille hyggeligt noget, som vi kan hygge os med. Hele vejen frem til den 24. hvor jeg så vil nu skal vi en god jul og liv, enten det kan gå dertil. Det er sgu. Jeg skal i hvert fald have noget juice i hvert fald. Skal jeg have. Sådan en der. Og sådan en der. Så skal vi nok også lige have to svær. Træsvær. Sådan. Åh tak, så bliver det også morgen. Det var også lige det jeg ventede på. Og ja. Må jeg også se efter hvor meget der. Hvor meget lang videoen bliver, så jeg håber i hvert fald, at jeg kan holde den på de der 15-20 minutter. Men jeg tror i dag, der tager vi den på 25 minutter. Og sådan man ikke lige blev snydt fra en episode i går. Så bliver det, efter jeg ikke optog sådan noget i går, jeg kom først kom på det i dag, så bliver det bare 25 minutter på i dag. Fordi jeg ikke optog med i går, så ja. Håber I det her, det er i hvert fald, jeg vil i hvert fald lave køre i hvert fald. Og det kan også være, at jeg hiver en gæst ind et på et tidspunkt. Uden jeg vil være sikker. Det kan være. Ja, jubel, det kan være. Det kan være forskelligt, hvem jeg vil hive ind. Men hvis jeg skal hive nogen af jer ind, så skal I i hvert fald også opføre ordentligt alt det. Jeg kan ikke have sådan nogen, der kan bare gå ind og så og ikke lave en skid. Det skal være med lige fra når man begynder at optage af. Og så bare til man stopper med at optage. For jeg gider altså ikke de folk der, der ikke rigtig gider at bygge noget bare for at være med i en video. For dem der bare ikke gerne vil være med i en video, og så ikke rigtig har bare andet at være med for. Det er dem, der gider ikke rigtig have med i. Jeg så også bare. Jeg har også haft det flere fornemmelser op til flere gange, når jeg har sat en Skype-samtale, som jeg også har optaget. Så har jeg bare haft sådan en fornemmelse, I vil kun bare være med i en video, fordi I ville være kendt på YouTube. Men om det er rigtigt, det ved jeg ikke, men det er kun den fornemmelse, jeg har fået af det, fordi. Ja. Det kan også være, at jeg tager fejl, men. Sådan er det, sådan føler jeg det i hvert fald. Men ja. Yeah. Det er ikke noget, I må hænge mig op på. Men sådan har jeg bare følt sådan op til flere gange af det, hver gang at jeg har haft jer med i en Skype-samtale eller optaget noget mere. Så er det bare blevet sådan noget muligt med at være vis, tror jeg. Men jeg synes, nogen af jer tager det ikke sådan rigtig seriøst, når jeg optager. Så hvis jeg skal optage med nogen af jer, så tager jeg kun én med ad gangen nu. Så hej, så ved I i hvert fald det. Oh shit, der er mange for. Så kan vi i hvert fald få sat et hoved, når det bliver nat. Ja, okay, det er heller ikke. Vi skal heller ikke være sure i december måned, det skal vi ikke. Vi skal være glade, og vi skal være hygge på det her. Så nok er det. Ja. Men ja. Så nu er det bare andet for mig bare lige komme i gang. Jeg tror, hvis jeg kan være heldig, når jeg er færdig med det her den 24. Så kan det godt være, at der er sådan en lille bitte by, der er bygget op. Måske.
Union var sikker. Åh, det kan ikke være, jeg skal score for nu, tror jeg. Og gang på 21. Sådan. Ja, det var bedre. Og ja. Hvis jeg kan nå at blive færdig, så inden den 24. så har jeg sådan en lille idé om, at det nok kunne være sådan en lille bitte juleby. Som måske nok kommer til download. Så I selv bestemmer, at det skulle være, hvad jeg ville gøre med det. Men jeg vil ikke sådan sige, hvad der sker i de forskellige episoder. Det vil jeg ikke. Og det vil jo ikke være så sjovt. Eller, nu ved jeg nok sådan lidt om, hvad der godt kunne ske. Eller ja. Men det kan også bare være, at jeg tager fejl, eller bare siger noget pisse lige nu, og så siger jeg ikke, det kommer i by. Det kunne også være noget helt andet. Men nu må vi se, hvad det bliver til. Ikke også, når det bliver den 24. Og det er jo spændende at se, hvad der så sker derefter. Det kunne jo også være en server, jeg var ved at bygge op måske. Og alt muligt andet. Den er sjov. Man ved jo aldrig, hvad jeg kunne finde på at lave. Men ja. Det her så min julekalender vil bestå af i Minecraft. Ja, og så i dag, det er jo også den anden. Det er den første advent. Første søndag i advent. Eller, den første advent. Og jeg skal både til en skrans og alt muligt. Så ja. Det skal nok blive dejligt. Og I skal også bare være hjertelig velkommen til at stille en masse spørgsmål og alt muligt. Og hvis det var sådan, altså sådan sådan ikke lyder åndssvagt. Ikke relevante spørgsmål. Hvis det ikke er relevante spørgsmål, så vil jeg ikke besvare dem. Så er det nogen som læge-spørgsmål og alt muligt møg. Det skal være ordentlige spørgsmål. Jeg gider ikke rigtig de der spørgsmål der. Med alt muligt møg. Ja, men vi skal så billeder. Der er en, der går lige og graver med hånden. Men som sagt, det her blev nok bare en 15-20 minutters episode. Men jeg har nok lige været færdig med huset i dag. Skal vi også lige have skaffet os lidt mad? Og en godt, hvis ikke det findes bag nu. Så er vi lige spændt. Så skal jeg nemlig bruge. Ja. Men ellers så håber jeg i hvert fald, at jeg får en god start på december måned. I et godt start ind på julen. Og håber I får en god ønsker til jul, at det bedste er. Så, ja. Men ja. Men jeg starter også en ny engelsk kanal op. Som alle dem, der ikke forstår dansk. Så som dem, der kommer fra England og det USA og det. Jeg laver også en engelsk kanal, så de kan forstå noget af det.
Og jeg vil ikke sige, hvad kanalen den hedder, for I skal ikke joine den, og så skrive dansk på den. Det er kun for dem, der ikke forstår dansk. Men jeg vil ikke sige, hvad den hedder, og du vil heller ikke lægge en link til den. Det ved jeg ikke. Så det med at spørge efter til den kanal, det kan jeg lige så godt lade være med, fordi jeg siger den ikke. Så den må I... Det behøver jeg ikke, så jeg kan skrive til. For jeg har haft folk, og så en hvad egentlig siger det. Som... jeg kan ikke huske, hvem det var, jeg kan ikke huske, hvem det var, men så i hvert fald er det, at jeg skulle snakke noget engelsk i stedet for dansk, for jeg forstod ikke dansk. Så, men det kunne jeg godt, men jeg bare ikke få det gjort. Så... Det må vi så lige se til ham. Så jeg sagde også, det er nok. Det vil jeg jo gøre noget på. Så der kommer en engelsk kanal op, men jeg vil ikke sige, hvad den hedder. Og til den der kommer til at vide det. For jeg kan godt sige det til nogen. Men dem jeg siger det til, de skal ikke sige det videre. For jeg gider ikke have alle dem der kommer ind og siger dansk. Eller det, der siger på dansk. Men det skal være en kanal, som der kun er for andre lande. For eksempel England eller USA eller noget fjollet. Eller Australien, der har jeg også haft en, der er sum for. Så ja. Jeg vil godt tage snart i nat, så jeg kan få lov til at sove. Men jeg dør snart. Tak, og jeg synes, vi skal bevæge os tilbage. Så jeg hopper over en turse. Ja. Der har vi huset. Det er et dejligt hus, som jeg bor i. Vi klarer det her. Halve træer. Det er lige før jeg skal sige halve aber. Men hvad fanden, det er jo et halve træ. Whoopsie. Ja. Det må vi så lige lave lidt sådan der. Nu skal jeg så lige have sat mig derude. Og... sådan der. Nu er det dumt, at jeg spawner her, det er dejligt. Ja, vi skal få lavet en keystep der, så vi dør med det. Det her, det må godt gå. Og skal vi få lavet en ovn eller to. Og jeg har bare intet kul. Det er bare dejligt. Ja, det kan ikke være hurtigt komme. Nej, det kan det ikke. Ja. Så kan du lade den dør din retarderede nisse. Ja. Det er ikke fordi jeg har mod nisse. Eller... Det gider jeg ikke tænke på. Det kan jeg ikke tænke på, og så skal jeg tænke på en eksistens, så det må i dag, det gider jeg ikke. Så den lader vi bare ligge. Det gider jeg altså ikke ind på. Skal jeg lave sådan en lille ting her, så man kan få mad ud af. Oh,
Sonda. Sonda. Scusa, mia. Snebolde. Ja. Sådan der. Skal vi bare lige her. Sådan der. Bare lige vende ind til det vokser. Så må jeg bare lige dø ind til. Vi ser hvad der sker. Ja. Men det her det var første episode af min julelet's play, så jeg fik stak af. Ha' en god december. Vi ses.